sidste, de skulle faktisk kæmpe sig frem, så blev det nødt til at ændre. Du er ikke højt, jeg ryster af helvede til. Jeg sætter hen. Skal ikke suge lidt her? Skal jeg så opklare det, når jeg er i gang for? Ja, kom, få din underhook til at komme. Han har ikke noget der, Henrik. Han har ikke noget der. Pas på armen, Henrik. Pas på armen. Henrik, prøv at bruge din højre underhook der. Ja, til at komme. Sådan, ned, Henrik. Kom den vej op. Kom nu, Henrik. Den vej op på knæene. Træk den. Han får ikke noget der. Kom, Henrik. Fuld power. Kom op på knæene der. Vend ind mod ham. Præcis, prøv på hovedet ud. Pres, rummer Han jer. har ikke noget med hovedet der. Fang hans ene ben med dit venstre ben. Eller højre ben. Fang hans ene ben, Henrik. Fang, ja, fint. Arbejde med der. Hold, tror jeg. Ellers så bare prøv at komme op på knæene. Han har ikke noget der, Henrik. Han kan ikke lave noget med det. Ja, kom, så fanger vi ham. Prøv at stibe ham over. Kom med, gå over hovedet ud. På hovedet ud, Henrik. Første kamp 4, Tobias Andensbøl mod... Ja, sådan. Kom lige øverst. Kom. Kom, tag ryggen, tag ryggen. Få hovedet ud. Lad armen ud. Ja, pres den mellem ben. Yes. Har du ikke haft tilbage? Er det nu? Jeg ved ikke. Kom igen, Henrik. Godt kæmpet. Jeg prøver langt på forvejen. Jeg overvejede